Hej med jer. I dag har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan du måler dig selv, når du gerne vil bestille en kjole hos mig og ikke har mulighed for at komme herud og blive målt. For det er faktisk kun måske 1% af mine søde kunder, der kommer herud og får taget mål. De fleste måler sig selv derhjemme efter mit måleskema, men mange er lidt i tvivl om, hvordan man måler, så det vil jeg lige vise jer her i dag. Det første mål, jeg skal bruge, det er oppe rundt ved armhulerne over barmen. Heroppe. Ja. Og det næste mål, det er rundt om barmen, der hvor du er bredest rundt om barm og ryg. Sådan her. Så skal jeg bruge lige under barmen, så man kan sige der hvor din BH slutter, ikke? Eller bøjlen sidder heroppe. Og så skal vi have taljen. Og taljen, den er altså heroppe. Den er ikke hernede ved navlen. Der er der mange, der tror, at taljen er hernede, fordi man i dag bruger meget lavtaljede bukser. Men taljen er heroppe. Sådan cirka 10-15 cm over navlen. Og alle målene skal tages helt ind til kroppen. I må ikke lægge luft til. Jeg skal nok lægge det luft til, der skal bruges til modellen. Så talje er altså heroppe og ikke nede på maven. Og det næste mål, det er så det, jeg kalder mave. Der, hvor du er bredest om maven. Og det er sådan, selvfølgelig lidt forskelligt, men det er cirka ved navlen. Så der er vi hernede. Og så skal vi have hoften. Det bredeste sted rundt om morsen og her ved hofterne. Og det ligger sådan cirka 65 cm nede, hvis du tager fra skulderen ned. Men det er selvfølgelig lidt forskelligt alt efter, hvor høj eller lav man er. Så er det meget anderledes end 65, som der også står på måleskemaet, så må du gerne skrive, hvor langt nede du har taget det. Det var dem rundt om selve torsoen. Så skal jeg også bruge målet på din overarm herovre. Heroppe, hvor du er bredest om overarmen. Så skal jeg bruge mål til 3/4 ærmer, som er hernede omkring. Og så skal jeg bruge mål hernede, hvis du skal have lange ærmer, til håndled. Og så skal jeg selvfølgelig bruge længden på din kjole eller bluse, og der tager du målebåndet op fra toppen af skulderen, sådan midt imellem hals og skulder. Eller hvad hedder det, ikke skulder, jo, her. Og så ned over barmen. Og så måler så langt ned, som din kjole nu skal være. Synes du, det er lidt svært, så tag for eksempel en kjole, som du ved passer i længden, og så mål den til mig. Og så skal jeg selvfølgelig have en ærmelængde, og det tager du også her fra skulderen. Man kan sige, der hvor ærmet er syet på. Og så langt ned, som du nu vil have dit ærme. Det er faktisk de mål, som jeg skal bruge. Og det er sådan nogenlunde til at gå til og måle sig selv. Og ellers kan man jo få en veninde, eller sin mand, kæreste, nabo, hvad ved jeg, til at måle sig, hvis det er lidt nemmere. Og man kan altid skrive til mig og spørge mål, og vi kan også sagtens tage en FaceTime, hvor jeg guider dig, imens jeg kigger på, og du måler. Så det var simpelthen sådan, du måler dig selv, hvis du gerne vil bestille en kjole her hos mig, og du ikke lige kan komme forbi og få taget målen herude. Ha' en god dag. Hej hej.